Sæt dig nu godt til rette. Tag en dyb indånding. Pust ud. Lad skuldrene sænke sig. Og nyd en rolig stund. Molly vågner langsomt i sin seng i træhuset. Solens stråler finder vej gennem vinduet og lægger sig blødt hen over dynen. Hun strækker armene op over hovedet, strækker benene og mærker, hvordan kroppen vågner stille og roligt. I fodenden ligger Luffe. Han snorksover stadigvæk. Han ligger på ryggen med alle 4 poter i vejret og tungen hængende lidt ud af munden. Sådan ligger han altid, når han sover rigtig godt. Molly smiler. Hun tænker tilbage på Luffe og den aften, hun mødte ham for første gang. Nu kan hun slet ikke forestille sig, at han ikke bor sammen med hende. Den søde, lille ulvevalp. Godmorgen, Luffe, hvisker hun. Luffe giver et lille prust fra sig og vrikker med en pote, før han langsomt åbner øjnene. I dag vil de ud og plukke æbler. De pakker en lille kurv og vandrer afsted. Morgenen er stille, og dukken ligger stadig i græsset og virker kølende. De går gennem skoven, og solen står højere nu og laver gyldne pletter på skovbunden. Luffe snuser til træstammerne, og Molly hun lytter til fuglene. Efter et stykke tid hører de en stemme. Den lyder bekymret. De følger lyden og kommer ud til en lille indhegning. En bonde står ved en åben låge og klør sig i skægget. Åh nej, siger han. Lågen har stået åben, og fårene de er bare løbet væk. Han ser forvirret ud. Molly går roligt hen til ham. Vi kan godt hjælpe dig, siger hun. Luffe sætter sig ved siden af hende. Hans ører står oprejst nu, og han er også klar til at hjælpe. Bonden nikker taknemmeligt. Molly lukker øjnene et øjeblik og tager en dyb indånding, mens hun tænker. Okay, vi tager det stille og roligt, siger hun, mens hun kigger på Luffe. Luffe begynder allerede at snuse i græsset. Han lytter. Han drejer hovedet mod skovkanten. Derinde, mellem træerne, høres et svagt mæh. Molly og Luffe går sammen i den retning. De finder det første får, som står og gumler græs. Kom så, siger Molly blidt. Kom, lille får. Luffe går i en rolig bue rundt om fåret, så det vender næsen mod marken igen. Sammen finder de flere får. Et bag en busk, et nede ved en lille bæk. Og hver gang tager de sig tid til at følge fåret stille og roligt tilbage. Luffe bruger sin gode lugtesans, sin skarpe hørelse og sine vågne øjne. Molly taler roligt til fåret og går med rolige skridt, så hun ikke skræmmer det. Lidt efter lidt er alle fårene samlet igen. Da de kommer tilbage til indhegningen, smiler bonden stort. Tusind tak, siger han. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle have gjort uden jer. Han rækker Molly en lille kurv med røde æbler, frisk bagt brød og 3 smaragder. Til jeres tur, siger han. Smaragderne kan du bruge, hvis du engang kommer ind til byen. Molly takker og klapper Luffe bag øret. Solen er ved at gå ned nu. De vender snuden hjemad gennem skoven. Lyset bliver blødere og svagere. Luften køligere. De går i stilhed, bare skridtene mod skovbunden og Luffes rolige vejrtrækning. Da de når lysningen, ser de deres dejlige træhus. Lanternerne lyser varmt i den begyndende skumring. Molly mærker en lille glæde i maven. Hjemme. Inde i træhuset tænder hun op i bålet. Flammerne knitrer og sender et gyldent skær ud i rummet. Luffe lægger sig tæt ved varmen og betragter Molly, mens hun stiller æblerne og brødet på bordet og hænger kurven på plads. Hun kigger en ekstra gang på de 3 smaragder. Dem har hun alligevel aldrig set før. De er flotte, synes hun. Da det bliver sengetid, kravler hun op i sengen. Luffe hopper op og lægger sig tæt ind til hende. Molly kan mærke hans bløde pels, hans varme øre mod sin kind og hans rolige vejrtrækning. Hun bliver helt varm og glad indeni.
I dag var en rigtig god dag, tænker hun. Det var dejligt, at vi kunne hjælpe bonden. Hun lukker langsomt øjnene. I morgen venter et nyt eventyr. Bålet knitrer sagte, og udenfor lyser lanternerne stille i natten.